Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på den helt nye serie Ascended Heroes. Og den er lige kommet ud. Altså, det er ikke engang alle produkterne, der er kommet ud endnu. Man kan ikke få ETB's og sådan noget. Så den skal vi jo selvfølgelig åbne i dag. Og som man kan se her, er der også et promokort og en mønt. Og det der promokort, det er sådan lidt bare et plat promokort, så kommer vi ikke til at snakke helt så meget om i dag. Men jeg tænker bare, at jeg har blivet i det med at åbne den her, så man ud. Så vi har den første pakke af Ascended Heroes. Hvis vi lige kan få åbnet resten af den her. Jeg irriterer nogle gange åbne de her blisters. Og den anden pakke. Vent, det her er promokortet. Det skal vi lige have sleeved. Så skal vi også have mønten ud. Det er jo Erika mønten her, som viser, og så det er Erikas tænkelag. Dem lægger vi lidt til side. Og så har vi jo packsen her. Ascended Heroes, de er helt nye. Dem har jeg virkelig glædet mig til at åbne i lang tid. Har jo den dejlige Pikachu, når man her ser, så væk med den. Energien forrest. Basic Energy. Oddish. Den skal lige i min Oddish samling. Fan Rotom. Routes. Railu. Team Rockets Watchtower. Electric. Noivern. Reverse Hollow Slowpoke. Og Mega Veligor EX. Jeg tror det her det er en, for at være helt ærlig, tror jeg det her det er en SIR. Som er sådan helt vildt sygt bull det her. Wow. Den er fed den her. Prøv lige at se. Wow. Okay, det var den helt rigtige, jeg valgte dernede. Jeg er ret sikker på, at det er en SIR. Så det er altså et virkelig godt pull, der lå i den pakke. En SIR. Men jeg tænker bare, at vi hopper direkte videre til den næste pakke. Code call, væk med det. Energien forrest. Grass Energy. Charmeleon. Night Stretcher. Galarian Zigzagoon. Boss's Orders. Larry's Starvia. Clefairy. Carco. Golduck. Og en Dragcloak Pokeball. Den skal lige sleeves. Der er også en Vileplume. Sygt nok. Dobbeltpull i pakken. Det er fordi det her det er en af de her med Pokeball. Så skal man også have Pokeball og Master Ball til den Master Set. Men det må jeg vise i en anden video. Så vi har altså 4 gode kort i den her video. Vi har promokortet, SIR'en, Pokeballen og EX. Så det er altså alt fra den her video. Vi ses næste gang. Husk at like og subscribe.